Hallo YouTube, det er Rikke her. I dag vil jeg spille noget Limbo med webcam. Jeg skal bare lige op. Sådan der. Ja, det vil jeg gøre. Man spiller så med det her op. Jeg vil lige gå ind og lave det om. Hvis jeg kunne få det op der. Okay, det tror jeg så ikke lige, at man kan. For at gøre det lidt mere lyst for jer, tror jeg, selvom det er. Så håber jeg ikke, at jeg kan se noget. Jeg kunne bare ikke få lov til at sætte lyden ned. Men here we go. Yep, super. Bom. Ja, jeg har spillet de free play ting. Men jeg har spillet de freeplay ting, men det er ikke så det er ikke så langt i det, men så nu vil jeg spille det her. Det tager sådan lidt sin tid. Således. Jeg ved bare, hvad jeg skal videre noget. Og nederen. Ui, her. Det kan godt være, der ikke kommer webcam på alligevel. Det må jeg lige se, hvordan det er, jeg kan få det ind og sådan noget. Fordi det ikke er med mit webcam, der jeg sidder, det er med min iPad. Så tænker jeg på, om man ikke kunne overføre den til sin computer og så få den ind på den måde. Fordi det ville da bare være smart. Jeg tror, jeg finder den. Tænk nok. Oj. En slange eller sådan noget. Oj, ja. Det lyder ikke helt rart, det der. Jeg har glemt at sætte tid på. Der vi går. Wow, jeg er lige ved at gå ind i den, mand. Hvordan? Den. Men nu ved jeg da, hvordan det er, jeg skal i hvert fald. Hvor langt nok væk. Ups, det er op. Der er aldrig safe.
Åh, shit, jeg troede, vi var døde, men... Jeg vidste egentlig godt, det der, det ville ske. Det kan man jo næsten regne ud, ikke? No. Oh, shit. Hvad er det der? Attitude is attitude. Fedt, fedt. Man dør sådan noget nu. Det var ikke. Det gjorde man. Skal jeg starte forfra? Det er nederen. Sorry. Oh. Jeg kan ikke lige fjerne min hånd. Så det må jeg skulle lige leve med. Men det var, at man skulle bruge mouse, ikke mousepad, nej. Men hvad fanden kalder man dem der? Keyboards pil. Hvad fanden kalder man dem? Den er der igen. Det gider jeg ikke. Upsidesen. Run. No, selvfølgelig. Here we go again on my own. Chok, mand. Fanden er det nu, man skal finde den der ting hen? Derovre, ja. Lidt der. Men hvordan fanden får man den? Jeg kan sgu ikke huske det, mand. Fuck, jeg fik et chok, mand. Shit, mand. Oh, fuck, mand. Gå væk. Jeg vil sluge min egen tunge. Hvordan fanden får man det der op? Oh, yeah.
Og hvordan er det jo, man skal gøre? Åh, præcis. Gør det igen, altså. Åh, oh, mand. Jeg troede sgu da ikke, den ville gøre det så hurtigt. Tismui. Oops. Nej, det har jeg sgu da glemt alt om det der, mand. Gå væk! Gå nu væk! Gå nu væk! Oh. Dø. Dø i en brand! Det er ikke så lækkert at tænke på, at der løber sådan en kæmpe og går rundt, mand. Uha. Åh, det ser ikke særlig lækkert ud, det der. Så er jeg stuck. Det er bare ikke rart, det der. Det er ikke rart. Go fuck yourself. Jeg kan ikke huske, om det er meningen. Men det ser ikke rigtig sådan ud. Jo. Oh, damn. Fuck, jeg græd. Oh yeah, I'm the most pro, Jeg kan jo ikke hoppe over det der. Man kunne ikke jeg lige har vist noget før, ikke? Wow, shit! Uh-oh. Åh, det skulle man ikke. Nå, man skal gå på den der, så. Gå væk med dig, din dumme medkop, altså. Det er ingen brand. Jeg er ikke tryg ved, at du er her. Jeg er ikke tryg ved, at den er så fucking stor, altså. Hvor lille er jeg? Eller hvor stor er den? Altså, det er spørgsmålet. Ja, yeah, I'm free! Eller hvad? Hallo? Jo. Nu har jeg bare fået en hestehæl.
shit, mand. Oh, fuck. I knew it. Det kan godt være, det sådan et spil, der man ikke burde få chok af, men det gør jeg altså, fordi jeg kan ikke lide sådan nogle spil. Det tegner slet ikke godt, altså. Nope. What to say, altså? Oh fuck. Oh shit. Hvordan? Skal jeg lige se, hvad fanden der er? Fuck. Hop. Åh, yeah. Knew it. Den har fået lavet sin ben. Åh, shit, man. Nej, no way, no way. Gå nu væk. Gå nu. Den skal stoppe. Kom op. Tak. Du. Hvad fanden? Håber han døde der nu. Bare et lille dæk. Jamen altså. Man kan jo ikke blive ved med at løbe tilbage ud. Den er for hurtig. Den er for hurtig. Stupid idea, bros. I'm not even with you. I'm against you. I'm coming for you. I'm coming for you. Så lad det være. I'm faster than you, guys. Come at me. Ha! Jeg håber, I er døde. No way. I knew it, man. Det er det, jeg regner med, ikke? Fordi det står deroppe, ikke? Og så... Altså... Den gør sådan her. Øj!
Oh. Nej! No fucking way. No way. No! Det er ikke meningen, det skal ryge af, vel? Nice. Altså. Så man kravler op her. Det er derfor, den var nøje af. Tænk, at de tør at leve herude. Gå væk. Den skal bare gå væk, den der. Kom med. Jeg vidste det, men nu kan jeg ikke komme op. Kom du, kom du. Ej, mand, altså. Den er ond. Den er meget ond. Jeg ligner faktisk, at den er her. Go run forward. Go run. Come at me. Yeah. Come at me. Pushing on it. Yeah. Thank you. What? What? Okay. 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 Super. How the fuck? Dude, didn't do it. Man skal jo kunne løbe derop, ikke? Altså. Hvad fanden? Okay, there we go. Run. Run stoppable. Ah, come back. Oh, shh. Oh, fuck, man. Oh, this sucks. Dø i en brand! Når man her føler jeg mig sådan en lille bitte smule tryg, så jeg vælger at stoppe episoden her, og så vil episode 2 snart komme ud. Det vil jeg gøre. Vi ses YouTube. Hej hej.